starte videoen, Holly? Nu skal jeg lære til Lemme. Kan du sige velkommen til den her video, småmor? Velkommen til den her video, småmor. Og i dag skal vi lave konfekt. Vi skal nemlig lave konfekt. Og nu skal jeg også lige vende kalenderen. Skal du vende kalenderen? Okay. Ej, hvor er det god, skal jeg? Det er den 27. i dag, november, det er rigtigt. Altså, og hvad er det i morgen? Den 28. i morgen. Men jeg har fødselsdag, så skal det stå... Kan du huske, hvad det skal stå? Det er fødselsdag, ja. Det står sådan her. 22. november, det er rigtigt, Holly, var du god. Og hvor mange år er det, du lige er blevet? Ja, det gør det her på. Hvor mange år er det, du lige er blevet, når du viser det på kalenderen? Har du fået sminke i hovedet? Du, allerede, du har allerede kender. Har Sofia sminket dig? Ja. Nå. Bort og vis tabi. Skulle du vise, hvor gammel du var? Det var 2. Var 6. Den har du på den anden hånd, Holly. Dernede i bunden, der er 6-tallet. Ja. Det vil sige, at 1 og 2 og 6 på det her. Det er 6-tallet. Der. Der er ikke noget 6-tal på den anden, tror jeg. Er det ikke noget 6-tal? Så må du skrive 0-6. Det betyder 6 år. Ej? Så mange år er jeg. Så mange år at holde 6 år. Og det 4 er så... Og du har kørt forbi 7-tal, skat. Du skal bare vente den om. Så gammel er Sofia 7 år. Ej? Og så... Er 9 år på den her? Eller 9 på den her? Der er der 9. Præcis, det ligner næsten 6. Der er 9-tallet. Hvem er 9 år? Amalie. Amalie, det er rigtigt. Og jeg bliver det er rigtigt. Sofia, hun lytter med, hva'? Kan du ikke finde 7-tallet? Det er 7-tallet, skal jeg. Der. Der. Nå, det er 2. Jamen, der er det 7. Så mange lytter. År bliver jeg. Det og så mange det. År bliver Sofia. Mm. Og jeg har fået gjort klar til konfekt og få lavet det hyggeligste bord. Jeg prøver lige at vende kameraet, og så skal I se, hvordan vi skal sidde og smose, imens vi laver julekonfekt. Det er altså en hyggelig tid, den her juletid. Nu skal I bare prøve at se her. Masser af marcipan og nougat. Hej Malle, du skal lige vaske hænder, skat. Meget vigtigt, man vasker hænder, når man sidder og leger med marcipan og nougat. Og jeg har købt den her, som mig og Thomas og med Sofia kan putte vores marcipan i. Konfekt i. Og så har jeg købt en til Holly, så Holly kan få sit eje med hjem. Så er der lidt småkager, de kan spise imens. Så lidt chips og lidt småkager. Og jeg elsker de her brandybønner. Det er godt nok ikke for børn, men... Og så er der også noget pynt her, som vi skal putte på konfekten. Og klokken er cirka... Hvor er mit ur henne? Der er ikke lige noget ur, men den er cirka 7:15 om aftenen, altså 19:15. Så vi må hellere gå i gang, inden børnene bliver alt for trætte. Og det her kan de putte på, og det her kan de putte på deres konfekt. Og det her... Og så er der en ny sodavand til hver. Nå, har du børstet tænder, han har sagt. Det var ikke det, jeg ville sige. Jeg har julemand. Ja, jeg lover med alle, hun måtte få julemand. Jeg prøver lige at åbne den, så kan vi se, hvor mange der kan få en gave. Og hvor mange... Ja, I må gerne smage en småkage, og I må også gerne åbne en cola. Holly, jeg tror, du skal sidde på din egen plads, som du sad på før, skat. Nej, de hvide chokolade er mere til at pynte med, ikke også? Men chips og småkager og sådan noget, det må man gerne spise nu. Kan du godt lide jødekager? Hvad vil du have? Når far kommer, så skærer han lidt nougat og marcipan, og så skal I selv lave noget. Har I også pebernødder? Åh, det er nok det eneste, vi ikke har. Kan du godt lide pebernødder, Holly? Åh, det må mormor huske at købe næste gang. Nå. Hollis er åben. Den her er alt for glat. Skal jeg gøre det? Nej. Eller hvorfor sidder du sådan? Spis ordentligt, skal
Kommer mor og far, ikke? Hvad skal jeg åbne? Ikke noget, Sofia. Nå. Klarer det? Nå. Nej, det her er ikke for børn, fordi der er vin i, hold i dem her. Brandybønner. Dem er ikke kunne lide. Men det er jeg sikker på, at du har spurgt noget, hvis du... Jeg kan godt lide dem. Må du smage? Ja, tak. Mamma, jeg vil efter, fordi de smager ligesom peber. Kan du godt lide jødekerner? Jeg synes, jødekerner er rigtig gode. Jeg elsker sådan nogle jødekerner. Jeg smager som pebernødder. Nå. Nej, jeg tænker, at måske vi kan prøve at vise jer, hvordan man gør med nougat og konfekt. Skal vi lige vise jer det først? Jeg holder dem rundt i kugle. Nej, man tager skiftevis marcipan og nougat, hvis morfar laver den første. Nej. Skal jeg lige se, hvordan far gør, Malle? Man må lave dem, som man har lyst til, ikke? Men jeg kan lige komme med et forslag til, hvordan man kan lave dem, ikke? Ja. Jeg laver min som en terning. Yep. Det bestemmer man selv. Det kan man også. Det kan man også gøre. Ja, det kan jeg. Ja. Jeg vil lave en emote. Så, jeg har fået lavet en snebold. Der er også nogen, der har lavet en snemand. Jeg skal lave en snebold. Med to marcipankugler. Ja. Jeg vil også gerne lave en snemand. Jeg skal lave en snebold. Det er, at de skal starte måske med at få en hver, når de... Eller hvordan skal vi gøre det? Så skal det være. Sådan her ser man. Ja. Så må I selv skære ud. Må I selv skære det, ikke? Måske også have noget nougat. Måske ikke have så stor. Måske ikke have så stor. Hvor stor skal du have? Bare der til, hvor du er i gang. Ja. Og så har du selv en kniv. Og Holly har også en kniv. Ja, ja, det. Skal vi så bare begynde at forme det? Ja, som I nu synes. Ja, jeg kunne. For nu skal. Værsgo. Du har også en kniv, Holly. Det har det. Og hvis man får brug for at smage lidt af det, ikke? Så må man altså godt smage lidt af det. Ej, du tabte ikke, Malle. Nej, bare roligt, jeg tabte kuglen på. Åh, det var godt. Tak. Hvorfor har du det ind i? For det er der skammen. Man bestemmer selv, om man vil pynte bagefter, eller man vil lave lidt med marcipan og nougat. Tag en lille bid, jeg tror ikke, du kan spise så meget. Man må heller ikke spise så meget, for ellers er det spildt, fordi det er jo meningen, at vi skal lave noget. Det. Ja, ja. Men jeg tror hurtigt, man bliver mæt. Jeg vil lave en smakke. Altså, morfar plejer at være ret kreativ og god til de der små konfektstykker. Ja, jeg skal lige i gang, ikke? Jo. Skal morfar også lave noget? Ja. Jeg laver skiftevis med nougat og marcipan. Mm. Jeg skal lave en snemand. Skal du? Og først skal jeg lave en emoji. Og ved du hvad, jeg har købt den der til dig, så du kan tage dem hjem til din mor og far. Må vi også få en? Så de kan smage? Ja, det er lige før, man skulle have noget flormelis. Men du ved, jeg tror, Maler 4, hvis du sætter den der kasse over til Maler 4, så deles de om den, for det skal i køleskab bagefter. Ja. Så laver vi en til os, Thomas. Så sæt den imellem dig og Sofia, Maler. Så deles de om den. Jeg skulle selvfølgelig have købt tre. Jeg har min egen, fordi jeg prøver sådan. Jeg har lavet snemand. Ej, hvor god, mand. Det er godt nok et ordentligt stykke konfekt, det der skal han. Åh, altså man kan nok ikke putte så meget i munden. Tænk på, at man skal kunne spise det, ikke også? Jamen, tag bare en af gangen. Åh, et nyt stykke. Ja, ja. Nu kan vi prøve at vise, hvad for nogle små hapser vi laver. Det er jo nogle gange bedre med små hapser. Mm. Ja. Men vi må gerne gøre det på forskning. I må gøre det lige nu. Jeg laver lige noget til en smiley. Skal du lave en smiley? Ja. Nå. Har du smagt lidt på marcipanbrød, Holly? Har du smagt lidt på det? Prøv at tage en lille bid. Se om du kan lide det. Man kan sagtens spise marcipan. Elida, jeg kan bedst lide nougat. Nu får jeg også et lille stykke nougat. Skal I bare smage nougat? Vil du have nogle gange have mormor gå ud og spise det bart? Sådan noget nougat der. Holly, sådan en der har mormor engang spist helt bart. Morfar var lige ved at kaste op, da han hørte mormor spise så meget chokolade. Tak, jeg får ikke være med. Jeg elsker nougat. Men nu slapper jeg lidt af med nougat. Nu blander jeg marcipan i. Og julehjerte. En saks. Det er hyggeligt. Har I nogle former? Ja, det har vi faktisk. Har I et hjerteform? Men vi har nogle ret store former. Man skal jo ikke have sådan nogle kæmpe bageformer. Man skal også lave små hapser. Hvad mangler du, skat? Jeg vil gerne prøve at lave sådan noget ret dårligt som mor. Ja, prøv at se, jeg har lavet sådan en, der ligner en købekonfekt med marcipan og nougat og marcipan. Thomas har lavet sådan nogle små... Og så lukker der skinnet med mel, når du har drøbet med. Ja, pigerne har fået flormelis på, fordi så hænger det fast i dækserveren. Jeg ser, hvad der sker. Wow. Ej, Sofia. Hvad er det?
Men man kan godt putte flormelis på. Åh, skat, jeg tager lige den der også. Så bliver nemmere. Prøv lige, kan du lige tage din chokolade lidt ind? Du lægger lige albuen oveni. Sådan, så den ikke falder ned. Og du har allerede lavet en snemand, du skal med hjem, ikke Holly? Det der, som jeg fik. Hvad er det, som jeg lægger den på? Marcipan? Ja. Se, du skal lave to lag, ligesom mormor. Du kan prøve at kigge efter min. Og tage den her. Har I vasket hænder alle sammen? Ja. Godt. Det er meget vigtigt, at man vasker hænder. Mamma, jeg gør det bare på min anden måde. Det gør du, skat. Se, mamma, jeg gør sådan her. Og nu ligner det mormor. Det gør det, Holly. Men I er nødt til at tage en lille bid af det her nougat. Ej, jeg tager bare en lille bid. Kun dig, vi kan spise det bare. Seriøst, mor. Jeg vidste, du ville sige seriøst, mor. Ja, så siger jeg. Nogle gange, så siger jeg med det. Seriøst, mor. Min mor, hun er også lidt mærkelig. Det er hun. Jo. Men hvad til stille? Jeg tror, du sagde, at du var den, der fjollede smil. Der var mest sjov i det her hus, mor. Ja, der er rigtig sjov med at se mig. Du har lukket nogle ting. Holly, se mormor, Holly. Ej, mormor. Mormor. Er ikke smart? Nej, du er ej. Ikke når du har det på tænderne. Okay, jeg stopper. Jeg tror, mine børn synes, jeg er lidt klam nu. Ja. Så har jeg også lavet en effekt her, ikke? Du har lavet mange, Thomas. Ja. Det ser da flot ud. Ja, ja. Det er jo fordi, den så fast. Åh, skat. Men I laver det bare på jeres egen måde. Der er ikke noget, der er rigtigt nej, eller forkert. Nej, der er ikke noget, der er rigtigt, nej. Man skal bare lave, som man selv synes er sjovt. Og så har man selv kan finde ud af, ikke? Ja. Hvordan skal du lave firkanten? Vil du have mere marcipan? Så vi kunne dække chokoladen, og så når man spiser, så er det bare chokolade indeni. Der er mere marcipan. I skal også huske gerne at sidde og spise lidt imens. Så I føler, at I sidder og hygger jer. Skal jeg tænke på, at det skal være en lille hapser, ikke? Du skal tænke på, at man ikke kan spise så meget, så man skal lave små hapser. Ligesom fars. Nå, du skal bare gøre det så godt, du kan. Jeg laver så en havregryn. En snibbold? Ja, og så er der bare chokolade indeni. Ej, den er lækker. Det der brune. Nu skal jeg se, nu har jeg taget hold på denne her. Mor, må jeg gerne få... Malle vil have julemanden, ikke? Jeg skal gøre. Og man kan spise det. Det er jo sukker. Her, Malle. Bare hvis folk nu går i stykker. Den må ikke ødelægge. Okay, se hvad det er. Mor, du må heller ikke ødelægge gaven. Nå, hvad har du lavet? Jeg skal have gaven. Ja, jeg laver, giver dig gaven. Jeg har ikke ødelægget gaven. Ej, og husk det er sukker, og man kan faktisk spise det. Værsgo. Det ved vi godt. Du må heller ikke ødelægge julesokken. Du skal have julesokken? Okay. Mm. Og hvis du ødelægger den, så vil den have hjertet. Okay. Det vil jeg også. Det er en ødelag, jeg ikke? Nå, hvor er den sød. Men må vi godt få lidt mere på? Ja, jeg tænker på, hjertet. Hvor kan vi hælde dem her op? Har vi nogle små skåle? Ja. Så kan vi klippe de her op. Prøv at se, hvor mange forskellige I kan pynte med. Jeg har brug for noget til mit juletræ. Det bliver så flot, det her pynt. Men Malle, du kan godt vælge en til af de her. Hvad vælger du? Stjerne. Stjerne, jeg kan da også godt vælge. Ja. Værsgo, så er det dig. Jeg skal i hjertet. Ja, og så er det Hollys tur. Og vi tager om igen som en af en, skat. Så må du vælge. Måske er der. Der er, jeg tror, der er en flot juleklokke. Jeg vil have den der julesæk. Julesækken? Er der en julesæk? Ja. Er det den der? Ja, det er der. Nej, det er klokken. Og der? Nej, det er juletræet. Ja, jeg kunne ikke se, hvad det var. Værsgo, Holly. Så har du også fået en seriøs mormor. Værsgo, skal. Nej, mor, ikke mormor. Det er fordi, at det er mormor. Og så, hvis nu er morfar klipper dem heroppe, ikke? Så blander vi dem alle sammen i denne her. Ja. Og så kan de nemlig... Og kan vi godt... alle sammen pynte dem noget. Når vi har lavet dem ind i ovnen, kan vi så godt alle sammen spise en af hinanden. Skat, de skal ikke i ovnen. Ja. Det er jo ikke småkær. Ja. De er som de skal være. I må smage på det nu, hvis I vil. De er ikke småkær. Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil ikke. Ej, prøv lige at se, hvor flot det her er som pynt. Nu kommer stjerner.
Og far, har jeg mere af det der nu? Ja, lige et øjeblik. Far lige ved at finde noget pynt, vi kan bruge. Prøv at se, Holly, hvor meget du kan pynte lige om lidt. It's Christmas time, and I don't need another day. Åh, der er meget. Kan I nogle julesange, I kan synge for mig imens? Last Christmas? Ja. Yeah. Last Christmas. Åh, hvor du god, skat. Next day, you give it away. Jeg vil gerne synge. Okay, så er Sofia. Last Christmas, it's getting my heart. I'm not getting your way, your way. This here, you're taming things here. You're caring to someone as passion. Åh, hvor er du god, Sofia. Så synger vi alle tre. 5. Last Christmas, I gave you my heart. But the very next day, you gave it away. This year, I save it from fears. I give it to someone special. Ej, hvor en sød skær. Må jeg få den her? Må jeg få den her? Det må du gerne. Ja, det er den, jeg havde lavet. Jeg tror, at Holly synes, den er så fint, så hun kan ikke lade være at spise den. Så. Er der flere julesange, vi kan? Nu er det, er der jul igen, og julen står for døren. Med risen, grød og i og å, og i hvor, hvor vi laver. Konfekte kan vi lige i dag, og Holly bliver os passet. Og Sofia, hun elsker at synge og male med sin iPad. Ej, det lyder ikke godt. Hvad skal vi så finde på? Seriøst. Seriøst, mor. Seriøst, mor, hun er altså irriterende. Ej, nu skal vi finde på. Nej, jeg kan ikke nu. Nu skal vi være seriøse. På loftet sidder nissen med sin julegrød. Sin julegrød, så god og sød. Han nikker, og han spiser, og han er så glad. For julegrød, det er hans bedste mad. Og rundt omkring står alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. De vil så gerne have julesokker, og de står og nisse tæt i ring. Men næste far, han ville hisse sin prop, og med sin krop, han gør et hop. Jeg henter katten, hvis du ikke holder op. Når katten kommer, så skal det nok blive stop. Så bliver alle rotterne så bange, og så bange, og så bange. De piver rundt og hopper et par gange. Og 1, 2, 3, så er de væk i en sæk fyldt af lakrids konfekt. I en rumraket. Ja. Og et toilet. Så er det også lidt. Er du god? Thomas, han er rigtig god til sådan med at forme og tegne. Og... de er alle sammen gode. De er alle sammen gode, synes jeg. Jeg skal lave en julemand. Ja. Det men jeg vil selv spise den. Daddy, du lader, du... vi har to tilbage, der er vores. Du lader du ikke i min øjne. Hyggeligt. Ej, jeg henter lige en madkast til os. Er det hyggeligt, Malle? Hvornår kan vi gøre det her igen? Jeg har tænkt på, en anden dag, vi kunne smage bag julesmok her også. Ja. Jamen, hvornår kan vi lave det her? Til næste jul. Til næste jul. Så du må nyde det, Malle. Nu kommer jeg rundt i runde og ser, hvad alle har lavet. Ej, de er fine, dem her, Thomas, at lave. Jeg er gang med at lave det samme. Jeg håber, du kan finde en madkast, der enten minder lidt om jul, eller er lidt diskret. Ja, måske ligger den i slikskabet. Men den er mere aflang i den. Skal du have tis? Kom. Skal du have tis? Jeg tror, vi skal have tis. Ja, så god at tisse. Nu er jeg tisse med jer. Nå, Holly. Kom og mamma og se, hvad du har fået lavet. Wow. Hvor er de fine. De er fine, skat. Du må ikke røre dem. Nej, mamma rører dem ikke. Du må gerne røre mine. Og nu har jeg fået mere pynt her, Holly. Det er noget pynt, du kan putte på, skat.
Og det gør du også. Det gør Holly også. Ja. Men jeg ved ikke, om man med. I kan jo ikke rigtig nå. Jeg har lavet en pingvin. Ej, hvad den flot. Er det alt det, du har lavet, Malle? Nej, den der har jeg lavet over fjeren. Og den julehjertet. Jeg har lavet de der små nogle, og så har jeg lavet juletræet sådan imellem. Øj, hvad er de også flotte. Det vil jeg lave endelig. Må jeg se? Ej, hvordan kan du lave sådan nogle fine små nogle? Holly? Det kan jeg da også. Det er simpelthen så sødt. Den tager vi til vores. Det her, når jeg skal til så meget. Ej, du tager da ikke små. Jo, far, kan du lige mit juletræ? Ja. Og trøste det lange. Må jeg se mit juletræ? Wow, det er flot. Men man skal altså godt nok kunne lide marcipan, Malle. Ja, hvis man ikke kan, så er det lidt dårligt at lave det her. Fordi man... Kunne du have en smuk her? Er det marcipan, Sofia? Ja, jeg tænkte mig at gøre det ud, så jeg må lige lave en pizza. Nå, men det har vi jo også sagt. Det er noget forkert. Men jeg er ikke noget rigtigt eller forkert. Man bestemmer helt selv, hvordan man vil lave det, ikke? Det jeg synes altså også, din er så fin, skat. Tak, skat. Jeg skal huske den larmer. Det er okay. Okay. Ej, nu har nu dagen smeltet op af min kaffekop, Holly. Prøv lige at se mormors kaffekop. Ej, der er lort på din kop. Nej, det er nu gat. Det kan man godt. Det er smeltet op af min chokolade. Holly, hvem er mest drillesyg? Mormor eller morfar? Mormor. Er du sikker? Ej. Ej, ned mellem tænderne. Ej, Thomas. Man ser altså ikke særlig charmerende ud, når man har nugget mellem tænderne. Nej, det gør man ikke. Bare sjov ballade. Bare sjov ballade, ikke? Men jeg kan godt lide, at dine haps ikke er så store. Ja, det er lige en... Altså, man skal virkelig kunne lide marcipan over smalle. Det er en kæmpe snemand. Det er virkelig en kæmpe, kæmpe hapser. Mm. Nej, og Sofia, der skal man altså kunne lide smuk her. Mm. Fordi man skal gå, fordi man kan ikke se det derinde i. Ej, nu ved jeg, hvad jeg skal lave. Det er samme som mig, det håber jeg ikke. Er du wannabe, Sofia? Er du efter æber, måske? Hvordan efter æber mig? Nej, det er ikke det, jeg skal lave. Ja, pjul. Jeg synes ikke, det er så god en idé, det du laver. Hey, det er jeg laver. Eller det du laver. Det må du se på. Ja, det, jeg ser det samme. Kan vi ikke sige til hinanden, at vi ikke fortæller, hvad vi laver? Når man skal gætte det. Ja, jamen så jeg er jo optaget, så kan man se det. Ja, men det er lige meget, fordi at der er jo ingen, der når os ind, bare sådan puff. Ja, men mor kigger jo på os alle sammen. Ja, men det er lige meget. Og jeg har jo kæder. Jeg har lavet mange, så prøv at se. Må vi se? Åh ja. Så lavede jeg tre store figurer, og så mange af de der far også laver. Der er en smagsprøve. Ej, har du lavet en smagsprøve? Hvad smager? Jeg skal lige lave. Nå. Sofia. Ej, Sofia, det ser lidt ud. Ja. Sofia er kok. Jeg er kok. Er du kok? Ja, kan du ikke se? Jeg skal også have salat. Ej, er det salat? Ja, salat. Seriøst, Sofia? Seriøst? Ja. Yeah. Kan du ikke lide nougat? Jo. Okay. Jeg var bange for, at jeg ikke må spise det. Men du må altid spise det, Holly. Der skal ikke noget ved at spise det nu. Undskyld, hvis vi larmer dit. Ja, også jeg også. Malle, du også gået i gang med at hakke små? Ja. Ej, Jeg skal lave en helt små kage. De er så gode. Må jeg se, hvad du laver? Har du lavet en rose, Thomas? Nej, jeg er ikke så god til det. Ej, hvad den flot. Det ligner sådan en, der er på en bryllupskage. Ej, næsten på vej. Så flot. Men nu tror jeg altså, vi slutter videoen af. Ja, men kan vi så stadig lave det? Ja, vi kan sagtens lave det, selvom vi slutter videoen af. Tak, skat. Det var ordentligt, se, jeg fik en rose af far. Prøv at se. Det er ikke en æg.
Den er flot. Den er så flot, ikke Holly? Jeg har bare bedre end det her. Jeg ved det ikke, han må øve så meget. Så, men tak fordi I så med. Jeg mener, tak fordi I så med. Hej, jeg tager det sådan. Ja, tak fordi I så med. Og husk nu, jeg er en kok.